har Hvad så der? longform video. Ja, Jeg ved ikke, om det har fået nogen views overhovedet. Nej, det ved han nemlig ikke. Men i dag, der skal vi lave mad til de penge, jeg har i lommen. Og jeg har faktisk ingen idé om, hvor mange. 50 kroner, fordi Jeg har ingen idé om, hvor mange vi penge jeg ville har i have lommen. købt snacks, men så tænkte vi, Nord, vi vil faktisk lave god mad. Det er lidt random, vi filmer. Ja. Det er ikke vores hus. Og så pirater vi film. Det er ikke vores hus. Nej. Det er nummer 6. Shout-out til nummer 6 i den her gade her. Ja, hvis du ved, hvor vi er. Jeg tror faktisk, min Der far... er den der i baggrunden. Jeg tror faktisk, min far har lavet den der i varmepumpe der. Har din far lavet den der varmepumpe? Ja, det ved jeg Den er sådan ordentlig flot. Ja. Varmepumpe. Nå, whatever. Vi går ind i brusen. Tomat. Det tror jeg ikke, vi har. 30 kroners kylling. Den tager vi. Ketchinglyd. Altså, er det bare fordi den koster 5 kroner? Ketchinglyd. Ja. Nej. Yes. Okay, nu skal vi hjem. Så skal vi hjem. Ja. Så mad skal vi lave kylling. Kyllingen. Nå, kylling. Nej, hvorfor kan jeg ikke se? Nu skal Lige nu. vi til at lave mad med kylling og mozzarella sticks. Så vi skal lige have skåret det her kylling. Så tager vi en kniv. Jeg ved ikke, hvor den her kniv har været brugt til. Det skal jeg ikke gøre derhjemme. Okay? Ikke gør det derhjemme. Ikke gør det derhjemme. Jeg har bare ikke været derhjemme. Jeg har ikke gjort det. Jeg har ikke vasket den her kniv op. Han har du ikke også fint med, at jeg kan vaske den her kniv op? Det er fint. Ikke gør det derhjemme. Man kan blive syg af det, eller det ved jeg ikke. Det kan man sikkert godt. Nå, fuck det. danske Kylling. kyllinger. Åh, shit. Den dag er kylling. Kylling. Jeg vil nemlig godt lide kylling. Jeg ved overhovedet ikke, om vi har noget ret kylling faktisk til. Tænk, vi har det til det godt. Du vil gerne frityresteg normalt. Hvordan? Uden noget på. Så skulle du bruge rapsolie alligevel. Nå, rapsolie. Jeg skulle lige gøre noget panering. Nå, hvad kan det? Ja, de vil lukke den her. Ja, det tror jeg også. Så nu skærer jeg lige det her kylling, og så vender vi tilbage, når jeg skårer det her kylling. Så kylling. Og her er vores kylling, og den ser ud af en tyrebrød. Vi putter dem oven i oliven. Den kan man godt ovenfor, hvis vi nu har noget olie. Jeg kigger lige, om vi har noget olie. Nu kigger jeg, om vi har olie. Kameraflytning. Spider-Man, jeg vælger dig. Kylling. Og rapsolie. Det har jeg en grund til, fordi det her, der kommer der ikke Okay, så det skal bare lige siges, vi er ikke sådan fucking rige, som vi bruger rapsolie. Nej. Vi er faktisk sådan ordentligt sådan på. Han har 30-20 kroner, jeg har 100 kroner. Nej, hvad? Hvorfor stoppede min? Jeg har tænkt, at det er fint det her. Nu går jeg lidt til det. Så prøver du bare med det. Na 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 na, pindemis.
det ikke er bedre på sådan noget. Det er jo sådan, det var sådan bedre. Det er den der udgave, det er den. Det er sådan en udgave. Det er bare væk. Den kommer bare på. Det har du ikke. Det har jeg ikke. Faktisk, lad være med at gøre det her med varm olie, det er ordentligt farligt. Se, nu er der ordentligt meget olie. Det er nok, det der. Det dufter sådan af popcorn. Kom vi faktisk ind. Hvor er det meget mere olie? Jeg ved ikke, om man kan se den kæmper. Den er sådan alt for stor, den her. Nu skal vi jo bruge den her. Du kan godt høre den der lyd op på den. Det er panden. Så den her skruer vi op for. Det er ikke den der. Noget vi nok gerne vil have. Se hvad jeg fandt. Det er pomfritter. Vi er mandet på adventure igen. Vil han sige lige til, når du putter det nye i? Bare sig til. Cause you told you what you at work. Better not cry, better not die. I can't tell you why. Cause you told you what you. Putter du dem i nu? Okay, men så skal de have til, at den her optagelse har været 33 minutter. Så er der med Betaler. tålemis.